Altså, hvad laver du? Jeg laver flambørgeæg. Hvordan gør man det? Det gør jeg sgu godt. Du kan se, nu er de ved at blive swat. Her, de er meget sprøde i det. Det er æg. Ja. Hvad er det, du har lavet ved æggene? Jamen, det er jo, hvad hedder sådan noget, det er skrabeæg. Ja. De kommer fra Føtex. Det er skrabeæg fra Føtex. Og så er der hældt noget, der er hældt noget børge i her, og vi skal lige have et billede af børge. Ja, Sådan. og så laver vi laver flambørgeæg. Du kan se, den har fået en sprød sort skorpe. Ja. Ja, det er op for satan. Man skal ikke røre panden, når den er varm i hvert fald. Men du kan se, det har fået en rigtig flot gyldenbrun farve. Ja. Det ligner måske til et trænet øje. Så ligner det måske brassede kartofler. Men nej, der er jo ild. Der er jo ild. Det er der. Det er flambørgeæg. Skal lige rystes lidt, og så kan du bare se, så er der fut i kødgryderne. Men der må jeg lade Christian der. Fordi nu er det jo ikke kød, vi har gang i. Det er æg. Skal de bare rystes, og så... Almenes, der var ild i panden i så lang tid, hvis man lige sat. Så vil jeg se, det stadig brænder. Ja, det er meningen, at der skal være ild i panden. Jamen, hvor lang tid skal der vælge i panden? Jamen, det skal der ikke mere, for nu er det slukket. Det var flambørgeæg. Så er det som en opskrift. Jimmy Christensen, flambørgeæg.